Ja, bedst som man tror, at nu går det sgu fremad. Så, ja, så gør det det ikke. Så sker der noget nyt. Som I sikkert ved, så har læst, så røg jeg ind i fredag, så blev indlagt. Og det er stadigvæk, som I kan se. Jeg har det eddermame dårligt. Men ja, sådan er det. Man kan vist også se på mig, at jeg ikke ser super fremragende ud. Ikke at jeg har været noget skønhedsikon eller noget. Men jeg synes godt nok ikke, det er blevet bedre. Men der er jo sket det, at jeg fik jo den blodprop heroppe, der hvor det katete sidder, og det er sådan rimelig øbt. Så der er det blevet fjernet hernede. Katete, det blev fjernet natten til lørdag, kl. 2 om natten. Men det var faktisk ret underholdende. Det startede heroppe på stuen. Der kom en kirurg, Ip hed han. Og så vi startede med at grine, og det gjorde vi så. Da han stod heroppe på stuen og prøvede først nogle ting, så kunne han ikke, så fik han reddet slangen over, så blev han nødt til at gå ned på operationsstuen nede på 4. Og det var også fint. Og sygeplejersken og kirurgen og jeg, vi havde en fest, mens de fik det der katete ud. Kirurgen sagde på et tidspunkt, nu skulle jeg holde min kæft, fordi han kunne ikke holde på den skalpel, når han skulle grine så meget. Og sygeplejersken sad med tår i øjnene, hun sagde, hun har aldrig nogensinde haft en operation, hvor hun havde grint så meget. Så ja, det var min måde at ligesom at gøre, så jeg i hvert fald ikke var bange. Så var det sjovere at grine, end at være bange. Fordi det der med lokalbedøvelse, så står ind og skærer ind med en skalpel, det er ikke så fedt. Men det gik jo fint. Vi havde det sjovt, og han takkede også bagefter Kirun for et fantastisk godt indslag og sjovt indslag midt om natten. Men så ligger jeg så heroppe på 21. sal, og tager jeg noget infektion. Der var også gået stafylokokker og det lort der. Og der har jeg jo haft, været på penicillin de sidste 10 dage, men tilsyneladende har de ikke fået helt bugt med det, fordi nu har jeg så sådan en her. Der er så sådan en pumpe, og den slange, den er så forbundet med den slange, der kommer op der. Og den pumper så noget antibiotika ind automatisk. Men det skal det ikke være mere, fordi nu har de fundet en... nu har jeg to forskellige bakterier, og de vil undersøge det der katete der, for hvad det var, om der var noget inde i det også, fordi så kan det være, der sidder noget indkapslet i der, hvor blodproppen er deroppe, ikke? Så de bliver nødt til at gå ind og åbne og fjerne, og om det går fantastisk. Jeg ved ikke, om jeg skal have kemo igen på fredag. Det finder jeg ud af i morgen eller onsdag, fordi jeg kommer sgu ikke hjem de første par dage. Men det kan godt være, det ikke ser sådan ud, men humøret er fint nok. Altså, jeg er bare træt. Synes ikke, man får sovet så meget. Jo, jeg får sovet rigeligt, men man sover bare ikke særlig godt heroppe. Men jeg får da sovet. Men jeg har en ubændig lyst til Tuborg squash, og jeg har ikke nogen. Det hedder med mig noget lort. Ja, det går jo fantastisk, og jeg håber, der på en eller anden plan, at det er fremad. Så er der jo bare lige den her lille detalje. Nu skal jeg have sådan en kanylting. Jeg skal stikke mig selv med i Jørgens lille mave. For det er den lille mave nu efterhånden. Nu er det sgu lige før, at jeg kan bruge den der kraftslanker, fordi nu er det sgu lige før, at jeg kan se lille Jørgen. Fordi hold kæft mand, jeg var det mindste, jeg har gjort i 30 år, tror jeg. Jeg var kun 82 kilo. Det fandme ikke meget. Men nu skal jeg så stikke mig med sådan en fucking nål der med noget, der skal opløse blodprøver, eller sådan noget, blodpropper og modvirke dem. Og det skal jeg gøre i 3-6 måneder. Det bliver skægt for en, der hader nåle. Jeg kan godt få en hjemmesygeplejerske til at komme, men altså, må den ikke. Jeg har svært ved at se mig selv sidde og stikke mig med en nål, det har jeg sgu. Men det er jo bedst. Jeg har det jo bedst, når det er mig, der sender stikpillerne, og ikke er mig, der modtager dem. Men sådan er det.
Det er mandag, så jeg kan ikke sige god weekend, som jeg plejer, men så kan jeg da i hvert fald sige, have en god uge. Vi høres.